Ghana Højskoledagen, eller Ghana Seminarerne, som de hed i starten, dem lavede vi, fordi at vi ønskede, ud over det med at arbejde konkret med et udviklingsprojekt i et andet land, så ønskede vi også sådan en gang om året at fordybe os, prøve at gøre os klogere og få nogle perspektiver og nogle nuancer, som man kan sige, hverdagens arbejde ikke rigtig gav tid eller rum til. I år er det 38. gang, vi har afholdt seminaret. Det har været fyldt med temaer om bæredygtighed og verdensmål. Men gennem årene har det været alverdens temaer, vi har bragt på banen. Det er, hvad der rører sig her i Danmark, det er, hvad der rører sig i Ghana, og det er, hvad der rører sig globalt på verdensplan. Vi kan snakke om alt, og der er ingen sag, der er for lille. Hvor træet sender sit skygge, det er varmt i den bagende sol, men en cola nød tager. Ghana-venskab er jo startet som sådan et venskab mellem folk i Danmark og folk i Nordghana, og hvor vi i mange år har hjulpet med at lave forskellige udviklingsprojekter i det nordlige Ghana. Ghana-venskab har rigtig mange aktiviteter, både i Ghana og på kontoret her i Danmark. Men det, der er specielt ved højskoledagen, det er, at det er en dag, hvor vi alle sammen kan være med. I år er den yngste deltager 5, og den ældste er 85. Og det er både med foredrag, hvor at vi bliver inspireret, hvor vi bliver belærte, men det er også, hvor at vi blot sætter os ned på gulvet og leger med tape. Ghana-venskab er for alle, altså ung eller gammel eller midt imellem. Det eneste, det er jo ligesom at sige en interesse for noget sådan lidt større end bare Danmark. Altså det med at kunne følge et land, en kultur, et fjernt sted, og hvor der jo altså er bygget et enormt venskab op. Og det vil så sige, melder man sig ind i Ghana-venskab, så har man jo mulighed for at kunne rejse med og komme ind et sted på en måde, som man overhovedet ikke vil kunne som turist. Man vil kunne komme tættere på og følge en anden kultur, en anden befolkningsgruppe og lære noget om det. Så typisk så har man måske været med på en højskolerejse, eller man har været med sit gymnasium på besøg. Og så er det tit, at når man så kommer hjem, så synes man, at så er der mange, der synes, at det her det var virkelig spændende. Det kunne jeg godt tænke mig måske at holde fast i, og så melder man sig ind i Ghana-venskab, og så kan være med, og måske også være med i nogle arbejdsgrupper, hvor man så kan være med til at bestemme nogle ting, og faktisk føre nogle projekter ud i livet. Så det er alle tiders mulighed for både at få nye bekendtskaber, men også at lære en masse ting om udvikling i praksis, om demokrati og om uddannelsesprojekter og den slags. Det vigtige ved en højskoledag som Ghana-venskabs, det er, at vi kan være sammen. Vi kan blive venner, selv med dem, som vi ikke har mødt før. Og vi kan styrke de venskaber, som vi har etableret gennem de sidste 10, 20, 30, 40 år.